der slutter 5 gange så mange gange, at der går mere. Det gør ikke meget ondt. Det gør sindssygt ondt. Vil du have, at jeg skal tælle ned? Eller skal jeg bare skyde den ned? Du skyder en gang i dag. Prøv lige at svare på spørgsmålet. Du skal ikke være nervøs, det gør ikke Prøv at tænke på, Du skyder tænk på, bare. hvor Jeg griner sætter der den kun op til øret nu, så vi er sikre på. Skyder du en af gangen? Altså her. Nej, Pauline, den anden, den gør ikke ondt. Kommer. Der er du lammet af smerten fra den første. Ja. Det var ikke... Det er bare meget støttende, ikke? Kom så. Kun op til øret nu. Kom så. Og det, jeg sætter den bare op, så vi er sikre på, at den bliver helt lige. Og så vil jeg høre med. Den bliver rigtig fin. Den sidder som en skalle i øret. Og så klemmer du bare mor i hånden. Au, er den så lige? Den er så lige. Det er bare rigtig flot. Hvor ser du godt ud. Nej, du skal filme det. Der er det griner. Det gør det for sent. Nu bliver jeg nødt til at få en i andet øre også. Det gør vi ikke naller, vel? Jeg tror, det kommer til at lyde i begraven. Nej, det gør ikke. Det sviger, og det gør det i højst 2 minutter. Faktisk er jeg din højt, at mor hun kan ikke tåle det. Nej, han filmer her. Min tapper Klar tapper til den anden. Jeg sætter den op til øret. Starter med, at den skal lige. Så kan du vælge ørering bagefter, ikke også? Så skal du vælge de der andre øreringe, du skal have i bagefter. Det kan jeg godt. Så jeg bare lige får den sidder lige nu. Lige nu der sker ikke noget. Så er jeg sikker på, at den kommer til at sidde. Jeg hedder Semilie med det. Og så klemmer du bare alt, hvad du kan. Hey! Det gør den! Hvad ser du? Hun er så smuk, han Ej, hvad ser du? Hvem er hun? Det gør den! Jeg siger, det andet gør ikke ondt, men det gør det her andet. Au! Skal jeg slå på skulderen, så det ikke går ondt? Nej, du rører mig ikke! Så det er allerede gået over på det første. Du må ikke røre det, vel? Så der kan komme bakterier. Ej, hvor ser de godt ud. Det er bare rigtig flot. Hvad se, Karoline? Jeg kigge på det. Du gør det ikke ret ondt herovre, men det gør meget ondt herovre. Karoline, ved du hvad?